Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille ThemePark og det er ThemePark. I dag skal vi faktisk begynde på vores serie, og jeg ved hvordan man laver custom images, så men i dag der skal vi faktisk starte en helt ny park op. Vi skal faktisk først sælge den her seje park, ikke også? Og det har lige givet os 101.000, så tja. Det var jo nemt at få, men så lad os begynde. Delete everything. Nej. Oste. Kan. 3. I really want to delete everything. I really want to delete everything. Yeah! Oh, i dag. Ja, det vil sige. Vi skal faktisk begynde. Ja, så godt. Med at bygge vores indgang, og den bliver cool. Jeg ved, jeg der ved, hvad vi skal bygge. Her er skalen. Så vi skal først have bygget her. Det er indgang til parken. Lige right here. Og så skal vi have en indgang her. De her to indgange, de kommer til at være indgang på hele parken. Ja, hvad det vidste de ikke. Måske det vidste de ikke. Jeg ved godt, det er bare stort. Det vidste de selv. Nå, men vi skal faktisk i gang med at, og vi skal faktisk have lavet vores egen images i dag. Så nu kommer I til at se, hvordan jeg gør. Men lad os lige få det her. Vi har gjort det her. Det her. En af mine venner, Transilita, han er blevet bandet for Roblox i 7 dage. Han har sagt, at der er en, der har hacket ham og sat et billede op på noget forfærdeligt. Så der var en eller anden skridt, men man måtte nævne det. Forfærdeligt. Starter med H. Så der er en, der har hacket ham. Jeg har set det. De sad og spillede, og så begyndte han bare at blive live ud, og så begyndte han bare at gå i bevægelse, og jeg så ham selv ikke røre sig. Og så skrev jeg sig selv, og så chat. Lort, flot. Det var så sørgeligt. Så han er mega i sin kontakt. Så jeg, han er set hans far. Han har bygget, han har bygget noget virkelig sygt. Han har bygget sådan en Movavi. Vores plan var, det var bygget, han har lavet bygget på en plan. Og det har han lavet i hans park. Så. Og det har Robert så bandet ham for. Så. Fordi det er 7 dage, jeg lige ved, hvor han har lavet. Ingen dag før, hvor han bandet i en time. Men nej, 1 minut. Det var faktisk, hvor det var. Der havde været en eller så FCK, og det havde bogsvælder. Men det var fordi, der var en, der simpelthen drillede ham af HC. Kaldte ham badass, og bare noob, og bare your mother's copy, og det hele var ikke særlig sødt. Men det kan ske, boss.
God, he's cool. I'll go from the movie to something like this. So. Hey, klar. Jetzt wählen wir ihn für den Pokal. Hvor det er, vi skal lave billeder. Så nu har jeg åbnet det der, vi skal have åbnet. Den her og Chrome. Fordi så skal vi have, billederne kommer herover. Og så skal vi sætte det over til der, hvor vi kan lave images. Så jeg er tilbage lige om. Hej! Og så er vi tilbage, jeg har alt det, vi skal bruge. Så vi skal faktisk først have fundet et billede. Hvad skal det måtte være? Welcome. Så welcome logo. Okay, vi skal have fundet et andet welcome, der måske passer godt til en park. Ja, lad os begynde at finde nogle billeder af det. Altså det der, det er et lille hyld. Altså det der, det ser faktisk godt ud. Skal vi få det? Jeg synes, den ser godt ud. Ja, den tager vi. Den her med, og så welcome. Og det skal ind i jeg skal sige mail opens like mails. Her var der for manage til. Det er super. Så welcome. Se. Så har vi et billede af welcome. Nu her har vi survival craft. Der har vi det her image. Og vi over på Roblox. Så det er fuld nej, først der skal vi faktisk lige have gjort. Nu skal vi faktisk trykke den her, for vi skal lige acceptere den her. Ikke også? Vi skal acceptere den her i det her, som man kan ændre nogle ting på os her. Redigere og opret. Redigere. Og så kan vi faktisk først bruge den der. Se om den giver virke, for den ser faktisk godt ud. Det kan passe rigtig godt. Synes jeg, altså det er et skilt, det kan være et meget godt for adventure, hvor vi skal jo lave det. Giv mig en kopi, super. Se, det er kopien. Så ved vi, at den kan bruges nu. Så det vi skal have gjort her er vælg fil af decals. Og så går du altså ind på billeder. Og lad os finde welcome, hvor end det er. Hvor var det igen, det igen, så. Det var survival craft. Så tager vi images. Åben. Flot. Super, den er op. Succesfuldt. Så skal vi faktisk have skrevet det her ned herovre. Så skal vi have skrevet det her ned. Gør det. Jeg har et papir herinde. Okay, 744. Okay. Og det her. Så jeg ved godt, det ser lidt kompliceret ud. Ja. Ja. Altså i ThemePark TYcoon. Så vi skal have et image. Og der har vi selvfølgelig alt det her. Så vi skal faktisk have søgt på images i her. Så den her skal vi have de andre. Vi skal lige have fået triggers først. Og jeg vil godt finde for den. Image. Og det var nok den her, der kunne passe ind. Så jeg mener, den kunne godt passe ind. Det er welcome sign. Ja, lad os bruge den. Så gå ind på add by EDC. Så gå ind på 744. Så jeg ved, det er rigtig godt. Så vi kan
Wonder Woman. She's harassing her for YouTube. What? Cozy? Who's the jail? So yeah, how about you? This is Cozy. Also, hi. Also, Eddie, have I seen him? Die, das gefällt mir sicher, der wird mehr Image. Und der Blue hängt auf her. Die Kommentare bei Kimber Wilkop sein. So, die Kommentare hängen auf den her. Ich denke, gut, ich weiß nicht. So, das ist hier. So, ich muss hier noch hier sehen. So, wir gehen erst für die Feste. Ja, ich bin ein bisschen. Hi.